velkommen til PES 2015. Jeg har ikke online til PES. Jeg har faktisk ikke online til min PS3. Jeg har faktisk slet ikke online. Og det er meget længe siden jeg spiller PES, så jeg spiller bare en normal kamp. Men jeg håber, I kan leve med det. Hvem skal vi være? Vi skal være Real Madrid. Nej, vi skal være Messi. Vi skal være The Messi Nation. POD. Dem skal jeg kraftigt være. Ja, vi skal være klassisk. Nej. Ikke må bare sådan. Det kan jeg altså ikke. Desværre, jeg er ikke så god. Det er sort og hvid det hele, man. Lad os lige se vores gameplan. Hvem er legenderne, vi har. Vi har... Vi burde kunne vinde, fordi vi sådan... What? Sådan her. Kom så, skyd her. Nej! De har en mega sygt skud, mand. Yes! Det er sådan mit andet mål på PES. I vildt mål, mand. Boom! Så lige udenom. Det er faktisk meningen, jeg vil lokke målmanden. Men det, jeg vidste faktisk slet ikke, hvad jeg gjorde, men det var mål, yay! Well, let's put him in the driving seat, but there's a lot of football left in this one, you have to believe it. That is off target. Det kunne jeg ikke. I can't believe he's had a goal from that far out. Oh, he's running back straight to the goal kick. Så få den. Der. Takes a shot. Nej! Goes after it. Min mand har mega gode skud. Og så især for den her, det er nemlig godt. Fordi der kan jeg nemlig se, om jeg kan skyde godt, eller hvor jeg kan skyde. Jeg ved så ikke, hvorfor jeg lægger lige ud. Jeg skal lige vende mig til, fordi hvis man skal skippe replay, så skal man trykke på start. Den der. Men jeg bliver ved med at trykke kryds. Nej! Det er godt. Nej! Ej, no. Burde. Oh, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle. A much needed intervention that was too. Oj. Første halvleg. Okay, vi skal score. The whistle goes for the second half. I det mindste så har vi...
Sådan! Grabbing again by the scruff of the neck. Ej, det der skud! He just had done exactly that and injected the Ej, et vildt skud! Prøv lige at se der. a resounding drive. I can't imagine he's hit any better than that. That is just the top draw. Og jeg så lige... Ball was in control and couldn't have placed it any better. Ej, hvor vildt. Ja, man. Sådan der. 2-1. Nu skal vi bare holde den. Ja! Yes! Yes! Ja! Jeg håber, I kunne lide den her video, og like den, subscribe, knappen til at like skulle gerne være dernede, hvis du bare kigger dernede, og subscribe-tingen, den skulle gerne være subscribe der. Jeg kan ikke tro, jeg har vundet. Jeg har aldrig vundet i PES før. Det er virkelig, yes, altså. Nå. Jeg vandt! Og jeg scorede mål. Jeg scorede 1 mål. Jeg scorede faktisk 2 mål. Ses.